Charlottes Strikkecafé. Mit navn er Charlotte. Velkommen eller velkommen tilbage, hvis du har været her før. Er du ny seer, så rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, jeg kan inspirere med lidt strik og lidt garn, for det er det handler om her på kanalen. Jeg inviterer dig indenfor til at strikke lidt sammen med mig, eller hvad du nu ellers fordriver tiden med, når du sådan sidder og ser strikkepodcast. Jeg sidder selv og strikker, når jeg lytter til andre, og selvfølgelig kigger, hvad andre har på deres pinde. Strik fylder meget i min hverdag, og det deler jeg her. Både hvad jeg får færdig, og hvad jeg har i gang, og ja, det er sådan en helt regulær strikkepodcast, og det er det, der primært bliver talt om. Skal vi ikke bare komme i gang? Jeg er blevet færdig med min Michala. Det er jo sådan, at Charlotte Hårslev, som har kanalen Hårslev Strik, og vi gik sammen om at lave en samstrik med Michala. Michala, den er alene Holme Samsø, og den blev udgivet, var det i november? Jeg tror, det var i november 25. I hvert fald så var det sådan, at vi var nogle strikkepodcaster, der har samarbejdet med Siki Garn i Viborg, og derfor er det reklame det her. Vi var inviteret ned til sådan en inspirationsaften, tror jeg vi kan kalde det, og der var repræsentanten fra Mondial, som ville forære os alle, som var med, garn til et projekt. Og flere af os købte garn til netop Michala. Jeg tror, ganske få dage forinden havde jeg modtaget et nyhedsbrev om, at den var udkommet, og jeg synes, at den var rigtig fin. Så jeg var ikke i tvivl om, at det lige var den, jeg gerne ville lave. Jeg kontaktede derfor Charlotte, fordi jeg vidste, at hun også havde købt garn til lige netop den her, og vi blev enige om at lave en samstrik. Og den kører endnu. Den kører helt frem til 1. marts, så du kan sagtens nå at være med, for du behøver ikke at blive færdig. Du skal bare være startet op, så vi kan se, at det er en Michala, du strikker. Ind på Instagram, der har jeg lavet et fastgjort opslag på min profil, hvor jeg skriver, hvad kriterierne for at deltage er. Som sagt skal man bare være startet op på den, og så skal vi selvfølgelig lige kunne se, at det er en Michala, man strikker. Så man starter op fra, ikke med halskanten, den strikkes først på bagefter. Men jeg tænker hurtigt, at man sådan kan lave den første del af bærestykket, i hvert fald så vi kan se, at den er god nok, det er en Michala. Og så er det lidt vigtigt, hvis du deltager, at du husker at lægge et billede op på din profil på Instagram. Fordi det er sådan, at når samstrikken er færdig, så har du mulighed for at vinde 3 nøgler lækker cashmere fra Mondial, som er sponsoreret af Mondial. Og jeg skal lige prøve at se, fordi har jeg noget mere info om det? Har jeg noget mere info om det? Måske? Ja, man kan som sagt vinde 3 nøgler af Mondials cashmere i valgfri farve. Tror jeg nok det er. Det er ret overbevist om. Det finder vi i hvert fald ud af, når der er trukket en vinder. Og derudover, hvis du har lyst til at strikke den i det samme garn, som jeg og Charlotte også har strikket den i, så er det sådan, at Siki Garn, de giver rabat på det her garn. De tilbyder 20% på de kvaliteter, som vi har brugt. Og ud over de kvaliteter, vi har brugt, jeg skal nok fortælle, hvad det er for nogen lige om lidt, så er det sådan, at nogen vil gerne strikke den med 2 tråde, sådan at man har en følgetråd silkemohair med, og derfor er der også rabat på Mondials Mondial Kitseta, som er deres silkemohair, og så langjerns lace, og så det, der hedder Mondial Super Tweed og Mondial Biolana Fine. Det er de kvaliteter, jeg har brugt. Undskyld mig, jeg rasler lidt. Det er de kvaliteter, jeg har brugt i min model. Og bundfarven er den her mørke tweed, som er sådan, jamen den er ikke helt så rød, som I ser den
på billedet. Den er sådan lidt mere, jeg vil ikke, kan man sige vissen, douche, i virkeligheden i hvert fald. Den er mørkere, kan jeg se på skærmen, end den er sådan in real life, som vi siger. Jeg troede, jeg skulle bruge 6 nøgler, men jeg har faktisk kun brugt 5. Jeg har et helt nøgle tilbage, og så har jeg nogle få gram af det sidste, af det 5. nøgle. Så jeg har brugt 5 nøgler af, og det er denne her, Super Tweed fra Mondial. Den farve, jeg har valgt, den har nummer 411. Og så har jeg sat den sammen med den, der hedder Biolana Fine. Og gad vide, om jeg har en banderole, så vi kan lige se, hvad farve jeg egentlig har brugt der. Det havde jeg. Der har jeg brugt den rosa, og den har nummer 887. Så det er mine farver. Og det er som sagt de her garner, man kan få 20% rabat på ved Sikigarn i Viborg. Med koden Michala20. Jeg tjekker lige. Vi skal lige være helt sikre på at få det rigtige med. Ja, Michala20. Jeg skal nok skrive det på skærmen, så er du ikke i tvivl. Men det er Michala20, som giver rabat på, som sagt, de her 2 plus 2 mohair-kvaliteter. Både den fra Mondial og den fra Langjørns. Samstrikken slutter 1.3. Og når du lægger et billede op, og som sagt, det var faktisk det, jeg kom fra. Det er vigtigt, at du lægger et billede op af dit færdige projekt, eller ikke færdige, fordi som sagt, behøver man ikke at være færdig. Men du skal lægge et billede op af dit igangværende projekt, eller det færdige. Fordi når samstrikken er færdig, så går vi ind på det fastgjorte opslag. Der skal du skrive ind, når du er færdig, og så trækker vi en vinder der. Og hvis ikke jeg kan komme ind på din profil og se et billede af et igangværende eller færdigt projekt Michala, så bliver der trukket en anden vinder. Så det er sådan, ja. Og det er som sagt de her 3 nøgler af Mondials lækre cashmere, man kan vinde. Der er ikke så mange, der har skrevet på opslaget. Det kan jo godt være, at der er mange, der er i gang. Det er ikke et krav, man skal bruge det garn her. Det er bare et tilbud. Man kan få 20% på det. Det er en god pris, tænker jeg. Normalprisen på tweeten her er 69, og lurer mig om ikke også det er nogenlunde det prislag, som Biolana Fine den ligger i. Det tror det er. Jeg husker det ikke, og der er ikke pris på min banderole her. Men jeg vil tro, at den ligger også omkring samme, om de der 79 kroner cirka. Men du bestemmer helt selv, hvad garn du vil strikke den i. Det er op til dig. Det kan også være, at du har noget, der ligger i forvejen, eller du hellere vil bruge nogle helt andre kvaliteter. Det styrer du helt selv. Men husk at skrive dig på, at du er med, fordi der er faktisk ikke ret mange, der har skrevet sig på endnu. Og det er jo lidt ærgerligt, fordi ja, eller det er jo heldigt for jer, der har skrevet jer på, fordi så er der jo færre til at trække noget imellem. Men jeg tænker, der er ret god chance for, at man kan være heldig at vinde de 3 nøgler. Så skynd dig lige ind på min profil og få skrevet på, at du er med i den her samstrik. Men jeg er færdig med min, som sagt. Og jeg er meget begejstret for garnet. Jeg synes, det er blevet... jeg samler lige op her. Undskyld mig. Jeg synes, den er blevet rigtig dejlig, efter den er blevet skyllet op. Mine ærmer er blevet lange. Jeg tror, jeg er kommet til at trække lidt for meget i dem, da jeg vaskede dem. Så hvis jeg nu lige prøver at rejse mig op, fordi så kan man godt se, at jeg er ikke vant til at have sweatre, hvor ribben går helt ud over armen. Og jeg tror, at det handler om, at da jeg prøvede dem på, inden jeg var færdig med ærmerne. Og der var jeg kun, jeg tror jeg var kommet hertil, og jeg synes den var meget kort, og jeg tænkte, det duer ikke. Jeg har simpelthen nødt til at skal have et ekstra mønster. Måske skulle jeg have stoppet efter striberne, og så have sat ribben der. Men nu ser vi lige, hvad der sker i brug. Der er nogle gange sådan nogle ærmer, de godt kan finde på at kravle lidt op, og så når jeg skyller den op igen, så prøver jeg lige at blokker lidt på bredden, i stedet for, altså jeg kan godt bruge den sådan her. Jeg ved ikke, om jeg synes, at det er nødvendigt at pille op. Det går jeg sådan lige og dimler lidt om med mig selv.
Men den er virkelig dejlig. Altså, det er jo et uldgarn. Nu smider jeg banderolen i. Men det er jo primært uld og alpaka. 50% merino og 30% alpaka, og så lidt viskose er der i. Og jeg synes ikke, den passer. Det er ikke sådan et blødt, sådan ukrassende garn, hvis man kan sige sådan. Men jeg er ikke uldsart, og derfor kan jeg sagtens bruge den. Så jeg er spændt på, hvordan den bliver i brug, og hvor meget den piler, og den er ikke begyndt endnu i hvert fald. Jeg har haft den på hele dagen, så meget tilfreds. Meget, meget, meget tilfreds. Varm, dejlig sag, og uden at være sådan tyk. Man kan også godt sådan fornemme, at den er blød og dejlig. Altså det er ikke sådan noget, den har sådan fint, sådan lidt fald, synes jeg, som gør, at den er behagelig at have på kroppen. Den er ikke sådan stiv at have på. Så jeg er meget, meget, meget tilfreds, og kunne sagtens finde på at bruge garnet igen i et andet projekt på et tidspunkt. Nå, skal vi ikke sige, at det var nok om det? Men det var min Michala, som sagt, og den er færdig. Ja. Så i mit sidste afsnit, i øvrigt så det her afsnit nummer 40, det er faktisk lidt vildt, at jeg har siddet her 40 gange, plus sådan lidt løst noget knit-a-thon og noget, dem har jeg ikke rigtig talt med i det, og heller ikke de 4 afsnit, jeg havde op mod jul, hvor jeg havde sådan lidt advent og lidt hygge ind, ikke? Men 40, det er alligevel også noget. Og inden jeg går videre, så tror jeg da lige, at jeg vil sige tusind tak til dig, der abonnerer på min kanal, og som husker at like, når du har set mit afsnit, fordi det betyder jo, at jeg kommer lidt mere ud. Måske er der andre, der også skal blive inspireret, og det synes jeg bare er rigtig dejligt, og det sætter jeg virkelig stor pris på. Og ikke fordi, at jeg sådan går op i tal og numre, men jeg kan jo, blandt andet så er det sådan noget med, at man har mulighed for nogle flere ting, jo flere abonnenter man får med at være live og sådan nogle forskellige ting. Og i den forbindelse, så er det sådan, at jeg faktisk for noget tid siden skød en giveaway i gang i forhold til mit abonnentantal og fødselsdag og sådan nogle ting. Jeg er meget tæt på at have 1800 abonnenter. Og hvis du har lyst til at hjælpe mig, så abonner, hvis ikke du gør det i forvejen. Jeg kan godt tænke mig at komme over de der 1800, inden at min kanal den bliver 3 år. Det gør den til mig. Og så snart jeg runder de 1800 abonnenter, eller eventuelt til kanalens fødselsdag i maj måned, der har jeg lidt, jeg gerne vil give væk. Og nu vi er i gang med reklame, så er det her også reklame, fordi det er noget, jeg har modtaget fra Garnhulen i Hjørring, hvor jeg var til et arrangement i efterårsferien. Og der fik jeg de her 2 lækre nøgler, Carpe Diem fra Langjern, i sådan en fin, den ser lyserød ud på skærmen, det er den altså ikke. Den er sådan sandfarvet, beige, råhvid ting. Sand. Nok mest, vil jeg sige. Lys sand. Strandsand, skal vi sige sådan. Det her, det er også et uldgarn. 70% merino, og så 30% alpaka. Det er virkelig blødt. Jeg har ikke før strikket selv i Carpe Diem, men det er sødt af Garnhulen at forære det. Udover de her 2 nøgler, så har jeg knitrer en lille smule, men så har jeg faktisk et merino 200, også fra Langjerns, inklusiv en opskrift på den uendelige historie, hedder det. Det er sådan et lille skarf med sådan lidt snoninger på. Og de her 2 ting, de bliver udløjet, som sagt, enten når min kanal den har 1800 abonnenter, eller om ikke andet, så i hvert fald til kanalens fødselsdag i maj. Så jeg håber, du vil hjælpe mig. Og så lukker vi lige reklamespottet ned for den her gang. Lige for nu i hvert fald. Jeg er ikke sikker på, at der sådan kommer mere. Jo, det gør det faktisk. Der kommer lige lidt mere reklame, fordi jeg har et færdigt projekt mere. Jeg kan lige så godt, nu jeg er i gang med Sigigarn, fordi der købte jeg med rabat garn til et barnvognstæppe. Og det er Biolana. Det er ikke den fine udgave. Jeg snupper lige en banderole.
Det er Biolana hedder den bare, og det er ren uld. Og den ser sådan der ud. Og jeg har brugt 6 nøgler. Der er det her tilbage af det 6. nøgle. Og tæppet jeg har strikket, det er Sytreus Design. Det er det her. Og jeg skal jo være farmor til en lille dreng her til marts om 5,5 uger. Det er helt vildt, som tiden den går. Så jeg har lavet det her fine lille barnevognstæppe. Det skal lige vaskes her inden og tørres og blokkes lidt, og så er det klar til at kan komme videre til den lille familie med lidt andet farmorstrik. Men det er virkelig, altså nu er det ikke vasket endnu, men de havde lavet et, der var strikket op nede ved Sikigarn, da jeg var dernede i efterårsferien. Nej, ikke i efterårsferien, i november. Og jeg synes, det var så blødt og lækkert, så jeg tænkte bare sådan en lille fyr, han kan godt bruge, man kan altid bruge et ekstra lille tæppe, og der er ikke nødvendigvis særlig varmt til marts. Så om man vil bruge det i barnevognen eller til andet, det bestemmer de unge mennesker, der skal være forældre jo heldigvis selv. Jeg ved, de har fået et tvøb, min mor har lavet, så derfor så tænker jeg skal ikke lave et tvøb, jeg laver et tæppe i stedet for. Så det håber jeg selvfølgelig, at det kommer til at falde i god jord, og det tænker jeg, det gør. De er meget strikkeværdige, de unge mennesker. Så, men det var et færdigt projekt, og som sagt, så er garnet købt med rabat hos Sikigarn, og der er det sådan, at Sikigarn jo har tilbudt mig, at jeg kan give jer en rabatkode, der hedder Værenberg15, hvor Sikigarn tilbyder mine følgere 15%, når de handler i online på alt deres garn, på nær garn fra Sandnes. De har ikke lyst til at være med i det samarbejde, og det er helt fair. Men alt andet garn, de har dernede, det kan du få 15% på, hvis du bruger den kode. Så, det var de færdige projekter. Så hænger der en her bagved, den viste jeg faktisk også i mit sidste afsnit, hvor jeg gennemgik alle mine projekter fra 25. Skal jeg tage den på? Nej. Jeg tror måske, så tager jeg den på næste gang. Men det er en test, jeg har lavet for Knitting for Breakfast. Og i et af mine tidligere afsnit, nej, jeg har faktisk ikke rigtig snakket om den her. Fordi det var en test, jeg lavede i december. Fra november til december. Jeg tror ikke. Jeg tror bare, jeg har vist garnet. Det er Alhambra Tea. Nej, ja, den hedder egentlig Alhambra Tea, og så kan man sige tea, det er da ikke en tea. Nej, det er ikke en tea, fordi jeg valgte at lave min med lange ærmer. Og det er fordi, at jeg valgte at bruge uldgarn, og jeg valgte at bruge mohair. 3 farver, den bundfarve, det er en strømpegarn fra hende, der hedder By Glansnov. Jeg købte på et tidspunkt, hvor hun havde noget udsalg. Den helt lyse rosa, det er en silkeblanding. Monique, det er merino og silke. Det tror jeg, det er et fed, jeg har haft liggende i min samling i mange år fra Knitter's World. Og så den mørke af dem, der sådan er strikket ind også. Det er faktisk både bundfarven og den mørke, der er i det her mønster hernede. Det her, der ligner sådan en lille firekløver. Men den helt mørke er også heroppe og i kanten. Og det er 2 tråd mohair. Jeg har strikket sammen 2 forskellige farver, jeg havde. Og det er også nogle firmaer, der ikke farver garn længere. Så det er sådan set lidt omsonst at komme ind på, hvilke farver der er brugt. Jeg forelskede mig i det udtryk, originaludgaven havde, og forsøgte nogenlunde at ramme de farver, fordi jeg synes bare, den var smuk. De har en, der sådan er lidt mere brun, som den mørke, og det havde jeg ikke, men jeg synes, det her resultat er blevet ret godt. Det var sjovt at strikke, ja, og jeg har ikke sådan været den store flerfarvestrikker faktisk. Det er noget, der er kommet her på, ja, jeg er glad for mønsterstrik, men det har mere sådan været lace, jeg har gået efter. Jeg synes, jeg får mere ondt i fingrene, når jeg strikker med flere farver, så jeg begrænser det en lille smule. Men den her, den synes jeg bare, den var så smuk.
Det, der var udfordringen med den, det var, at flere steder har man 3 farver på én gang. Og der fik jeg sved på panden. Det synes jeg godt nok, at det trak lidt tænder ud. Og det ved jeg ikke sådan lige, om jeg har mod på at give mig i kast med igen. Sådan lige. Altså, så skal det virkelig være en model, hvor jeg sådan mener, at den kan absolut ikke leve uden. Ej, hvor jeg mumler i dag. Men den har en lille mønster også hernede inden ribben, og så jo også lidt her i ærmerne. En rigtig fin og lækker model, og opskriften den udkom, jeg tror lige inden jul, den 23. december, eller sådan noget i den retning. Så. Men Alhambra tee, som sagt, og min blev så en Alhambra sweater, eller blouse, eller hvad vi nu skal kalde det. Så den kommer lige op og hænge igen, og så skal jeg nok love jer, at I får lov at se den på et eller andet tidspunkt. Så tænker jeg, at jeg har den på som pot og bær. Bare ikke lige i dag. Sidste færdige projekt, det er et par stribede strømper i garn fra A Lonely Sock Lady. Og mønstret, det er et gratis mønster, jeg fandt på Ravelry, og de hedder Cotton Socks, måske bare Cotton Twist. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Jeg skriver det på skærmen, hvad de hedder. Man kan downloade opskriften ganske gratis. Farven fra A Lonely Sock Lady, det er A Christmas Proposal. Og de har sådan en fin lille snoning der på skaftet. Det er længe siden, jeg har fået et par strømper færdige. Jeg tror, at de sidste, jeg lavede, det var mine Tiny Bits socks, som The Playful Knitter har udgivet under det der hendes samarbejde med Karin, som hedder Sock Knitters Club. Og dem lavede jeg engang sidste år, så jeg har ikke været så flittig på strømpefronten. Men nu prøver jeg lige lidt igen. Jeg har faktisk købt Lones, A Lonely Sock Ladies månedsklub, eller hvad den nu hedder, sokkeklub for i år. Fordi det var Anne fra Grønnebakken, der var temaet, som Lone har lavet i samarbejde med Charlotte Hårslev. Og i den forbindelse, der har jeg været en af de heldige, der har fået en taske fra Malene. Eller ikke fået, jeg har købt den. Jeg har selv købt og betalt den. Men det er fra Malene The Playful Knitter, som havde fået fat i noget stof med motiver fra Anne fra Grønnebakken. Og det er jo en af de her tasker, som har vindue på den anden side. Og hvis du har Lones sokkeklub, men endnu ikke har modtaget det. Jeg ved, Lone har haft travlt, og jeg ved ikke, om alle har modtaget den. Men hvis du ikke har modtaget din endnu, så luk lige ned for mig for en stund, eller scroll videre, eller kig væk, eller et eller andet, fordi jeg viser farven i tasken. Jeg skal nok lade være med at tage den op af tasken, men den er i tasken. Og det er januar måneds farve selvfølgelig, og jeg viser også, hvilken opskrift jeg har planer om at lave ud af dem. Jeg tænker, jeg kommer til at strikke januars farve i februar, og februars farve i marts, og marts' farve i april. Det er planen. Nu får vi se. Jeg vil ikke hænge mig op på noget som helst. Jeg vil ikke presse mig selv til at skal lave et par strømper hver måned. Men intentionen, den er der. Så nogle gange, så kan man være lidt heldig. Og jeg var lidt heldig, fordi Malene havde lidt ekstra stof, så min Anne fra Grønnebakken taske, den er custom made, specielt til mig. Og det er med en rosa farve lynlås. Der er jo rosa blomster på stoffet. Det er sådan en helt sart lysegrøn. Og så har jeg fået sådan rosa ternet stof inde i min. Jeg er meget, meget glad for den her. Jeg synes, den er så smuk. Og jeg har jo så garnet fra januar måned til at ligge her i. Så jeg vender den igen, og så kan du roligt kigge frem, fordi nu er farven væk af skærmen. Ja,
Så det er sådan, der er lige lidt strømpetema her. Så det er jo egentlig også meget fint en gang imellem. Hvad skal vi så til? Jeg tænker, at det næste vi tager, det er mine igangværende projekter. Dem tror jeg, vi går i gang med. Jeg har nemlig også været på Fiberfolk, og der har jeg også lidt nyt at fortælle. Men jeg tænker, at vi lige tager de igangværende. Jeg vil rigtig, rigtig gerne have tømt nogle pinde. Jeg får altid startet op på mere, end jeg kan gabe over. Og nogle gange, så bliver jeg lige ramt af, at nu skal jeg simpelthen have noget færdigt. Så derfor valgte jeg også at skynde mig med det der babytæppe, eller et barnevognstæppe. Og lige nu, der er mit fokus på mit adventssjal. Adventssjalet, det startede jeg jo på, fordi jeg købte en adventskalender ved Knit Studio, og i adventskalenderen, der var den første søndag advent, der var 2 fede Live in the Long Grass. Man kunne selv vælge, hvilke farver man ville have, da man bestilte adventskalenderen, men man kunne også skrive til Knit Studio, hvad farver og hvad farvepræferencer man havde, og så ville de vælge nogle farver at sende ud fra det. Og jeg valgte den sidste model. Jeg synes, det er så svært, når man ikke står med fedene i hånden og vælge farver, der passer sammen. Så jeg tænkte, det har jeg fuld tillid til, at det kan I dernede i Knit Studio. Og jeg sagde bare, at jeg er meget til de rosa toner. Så jeg var heldig at få 2 farver, som jeg synes er rigtig, rigtig fine sammen. Cockleshell hedder den Speckled, og så, hvad er det nu? Jeg kan ikke huske, hvad den anden hedder. Jeg har det er de her. Blossom hedder den. Og det bliver rigtig, rigtig fint, det her adventssjal. Det er jeg har strikket på kursus sammen med Marie-Louise, der tidligere havde Knit Studio. Hun havde sådan et adventskursus, man kunne tilkøbe adventskalenderen. Og jeg synes, det er lidt hyggeligt det her med, at man strikker sammen med andre det samme, og mødes online, og viser og snakker, og får feedback og sådan nogle ting. Det nyder jeg meget. Og derfor havde jeg tilmeldt mig kurset. Jeg nåede så bare ikke at blive færdig, mens kurset var, men sådan er det jo. Altså, ja, det er jo det her med, når man bliver fanget af, at man gerne vil noget andet, og man gerne vil have gang i mange andre ting. Men i hvert fald, så har jeg nu lavet 3. søndag i advents clue, jeg havde der sagt lille bid, så jeg mangler lige at strikke den sidste kant på, og det er nogle retriller i den her farve. Og så tror jeg nok, Marie-Louise, hun har lavet sådan en lille ekstra feature, hvor man sådan lige sætter en lille hulrække eller noget ind, hvis man har garn nok i den her farve til lige at bryde, inden man helt er færdig. Men det har været meget sjovt at strikke. Det er sådan, at det første søndag adventsbid var den her retrille, og så anden bid var det her ribsegment med nogle huller, og så igen nogle retriller, og så 3. søndag, det var så den her lange, der trak tænder ud, og vi er jo oppe på i nærheden af 400 masker, tror jeg, der er taget ud til nu, så det tager lige lidt tid at lave en pind, men nu er det ret for resten, mere eller mindre i hvert fald, så det har jeg besluttet, at det er simpelthen det, jeg kaster mig over her i weekenden, for nu vil jeg gerne være færdig med det. Så man ligesom kan sige, der også kommer noget af pindene jo, ja. Live in the Long Grass, det er jo en Reno Single, der er brugt. Det er i hvert fald den kvalitet, de primært har hos, jeg kan vide, om de har egentlig andre hos Knit Sisters. Måske har hun også strømpegarn, det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Men hun har i hvert fald hele den her smukke væg, hvor hun har nærmest alle de farver, Live in the Long Grass har lavet. Og jeg tror faktisk også, der er nogle custom made, specielt til Knit Studio. Men det var der i hvert fald, da Marie-Louise havde den. Jeg ved ikke, om det stadigvæk forholder sig på den måde. Ja. Så i forhold til det her med strikkekurser og strikke sammen med andre og sådan nogle ting, så har jeg faktisk tilmeldt mig endnu en strikkekursus, også hos Marie-Louise. Hun har jo, efter hun har solgt Knit Studio, så er hun sådan
forsøgt at gå lidt ind på at have strikkekurser online under den profil, der hedder Knit Sisters Classroom. Og lige nu, der er jeg på et kursus med Marie-Louise, hvor vi strikker den, der hedder Stephen Will Crossing. Og det er den her. Den synes jeg simpelthen, den er så smuk. Mange af de andre kursister strikker den i Live in the Long Grass fra Knit Sisters Studio, fordi jeg tror Marie-Louise, hun har et samarbejde med dem dernede. Jeg har valgt at gå i min samling og finde noget ufarvet garn. Jeg tror den kunne være smuk i hvid, så jeg har simpelthen valgt at lave den i en ufarvet. Og foreløbig er jeg kommet så langt, at jeg har fået lavet de her skulder og overarm. Den er virkelig sjov at strikke. Altså man starter, den bliver lavet i paneler. Og nu er jeg jo den selvfølgelig på nogle vejer, så det er svært at se helt nøjagtigt, hvad det er, jeg har gjort. Men man starter faktisk med den her del, den her lille midterste del, med ja, det her stykke, det strikker man først. Man strikker faktisk allerførst sådan en lille bitte snut her, og en lille firkant. Og så samler man masker op, og så strikker man det her stykke. Så samler man masker op til forsiden, igen ud fra de her, det er lidt svært at vise, men igen ud fra de her, den her lille firkant, man har her. Man sætter de her masker på hold, de sidder på en snor. Og så samler man op her, og så strikker man så det her af forstykket. Så har jeg valgt at lave halskant på, for lige at få hæftet de fleste af enderne og sådan noget, fordi man bryder garnet nogle gange. Og når så man er færdig med den lille firkant, så samler man masker op. Hele vejen her langs, og så sætter man selvfølgelig dem, man har på snor, og så samler man op her. Og så strikker man den her vej. Og det gør man i begge sider. Og det er der, jeg er nu. Den er virkelig sjov at lave. Man bliver holdt rigtig godt i hånden af Marie-Louise. Hvis det er sådan, at man er i tvivl om man kan finde ud af at lave sådan noget her, så er det altså virkelig givet godt ud at deltage i de kurser, Marie-Louise laver. For hun er meget, meget dygtig til at forklare, hvad det er, man skal. Og hun tager det bid for bid, og man kan få masser af hjælp. Dels i en lukket Facebook-gruppe, man kommer med i, og dels når man mødes online. Til denne her, den strikker vi over 6 uger, tror jeg. Og der mødes man sådan 5 gange over de 6 uger, hvor Marie-Louise så har lavet små videoer, og man snakker lige om der er nogle udfordringer, og vi viser hinanden, hvor langt vi er kommet og sådan noget. Det her var fra de første 2 gange, og så 3. gang var i onsdags, der havde jeg ikke mulighed for at deltage. Men der ligger videoer inde i gruppen, og så kan man selv, hvis man har behov for det, kigge videoerne igennem. Jeg har rimelig god erfaring i at strikke de engelske opskrifter, så det er egentlig ikke fordi, at jeg føler, at jeg har behov for at deltage i et kursus for at lære det her. Jeg er egentlig mere med, fordi at jeg synes, fællesskabet omkring det er rigtig hyggeligt. Men jeg tænker, at er man et sted, hvor man gerne vil udfordre sig en lille smule, og man har lyst til at prøve kræfter med engelske opskrifter, og med noget, der sådan ser mere svært ud, end det nødvendigvis er, så er det virkelig givet godt ud at deltage på Marie-Louises kurser. Og jeg har ikke fået noget for at sige det her, jeg er bare selv meget begejstret. Lige nu, som sagt, er det den her Stephen Will Crossing. Den er designet af Jennifer Beal. Hun har lavet mange fine designs. Jeg har flere af dem på min ønskeliste inde på Ravelry. Det er helt vildt, så flotte modeller hun har. Men den her, den er sjov at strikke i hvert fald. Så det er et igangværende projekt. Og så har jeg jo min dårlige samvittighed. Fordi jeg fik jo noget garn nede fra Siggy Garn, da jeg startede mit samarbejde med dem. Og der gik jeg i gang med Low Tide Unwind Knitwear. Og
den er ikke rigtig vokset herhen over december og januar. Og derfor så tænker jeg, at lige så snart jeg er færdig med mit adventssjæl, så bliver det den her, der... jeg vil gerne have den færdig. Den bliver så lækker. Og nu det er jo lige nu, at det er svært at være. Så jeg strikker den i ren kashmir. Det er fra Langjærns. Og det er blødt og dejligt. Og ja, der er ikke ret meget at sige andet end at hvor ville jeg ønske, at jeg havde flere timer i døgnet, så jeg kunne strikke lidt mere, end jeg reelt set når. Men den her, den skal videre. Jeg skal simpelthen have gang i den her, når nu at jeg er færdig med mit adventssjæl. Så det håber jeg, at det bliver rigtig meget snart. Det er ærgerligt, at den bare ligger. Og det er også derfor, jeg skal passe lidt på med, at jeg ikke kommer til at sætte for meget i gang. Fordi jeg har jo nogle fine ting til at ligge, som jeg rigtig gerne vil have færdig. Så det er det her med, at jeg bliver så lidt overtalt til, så skal jeg også det, og så skal jeg også det. Og speaking of which, så er jeg allerede faldet i gryden. Ja, det skal jeg nok lige vende tilbage til. Nå, men det var mine sådan lige igangværende projekter lige for nu. Og som sagt, så det her med at falde i gryden og blive lukket, så var jeg på Fiberfolk i sidste weekend. Jeg var så heldig at få en plads i bilen sammen med Charlotte Horslev og Malene, The Playful Knitter, og så Charlottes tidligere kollega Liselotte. Det var, jeg siger bare tusind tak for en dejlig dag, og tak for en dejlig tur, og det var så hyggeligt. Det var hyggeligt at rende ind i alle jer, der kom og sagde hej, og alle jer, der lige kom og slog en sludder af, og vi sad jo en flok strikkepodcaster ved et af bordene og hyggede max, gik lidt på tur, og det var bare en god dag. En lang dag. Jeg var træt, da jeg kom hjem. Vi tog afsted klokken, jeg tror, jeg kørte hjemmefra 10 minutter i 7 om morgenen, og jeg var hjemme klokken, det ved jeg ikke, 7 om aftenen eller sådan noget. Det var sent, inden vi var hjemme. Men det var en god dag og en god tur. Og da jeg tog afsted, der havde jeg egentlig tænkt, at jeg tager med for hyggens skyld, fordi jeg skal bruge det garn, jeg har i min samling, og jeg har det her samarbejde med Siggy Garn, og der har jeg jo også flere projekter, der ligger, jeg ikke er nået helt i mål med endnu. Jeg viste jer i december måned min julebluse med striberne, med paljetter, jeg stadigvæk også gerne vil have i gang. Jeg havde tænkt, det skulle være noget, jeg skulle strikke med jul og nytår. Det blev så ikke. Og så havde jeg, inden jeg tog hjemmefra, fundet, jeg har handlet knapper ved Fine Detail for flere gange. Og når man så handler ved Fine Detail, så har jeg været, det ved jeg ikke, om det er sådan en proceduren, men jeg har i hvert fald været heldig at få en enkelt gaveknap. Og det har jeg 2 gange, så jeg havde sådan 2 knapper, jeg har haft. Det kan I simpelthen ikke se. Jeg tager dem lige ud af posen. I skal lige, de er så pæne, I skal lige se dem. Fordi det var egentlig, dem havde jeg taget med, fordi jeg tænkte, jeg vil gerne lige have suppleret, sådan at jeg kan bruge dem i et projekt på et tidspunkt. Og jeg vidste, at Fine Detail skulle komme. Så jeg var henne forbi, og der fik jeg den her, den havde jeg, og der købte jeg supplement, så jeg har 5 nu. Og så havde jeg også denne her, og har også købt supplement, så jeg har 5, så jeg kan bruge dem i en cardigan. Og de blå, dem er der allerede lagt planer for. De skal i en julekaktus. Det er sådan, at jeg jo i 2023, vi har lige haft 25. I 24 havde jeg ikke nogen garnjulekalender. I 2023, der havde jeg Ladybugs garnjulekalender. Det var den fra Downton Abbey. Og der har jeg lavet en Jerikos Rose af Pia Trans Misnits, og har en masse garn tilbage. Så jeg vil gerne bruge resten af det garn, og det vil jeg gerne bruge i en julekaktus, som er en cardigan, også af Pia Trans Misnits. Den har jeg ikke taget med at vise frem. Den skal vi nok vende tilbage til, når jeg får den i gang. Men det er sådan, at jeg skal bruge
Det kan I godt lige få lov at se, fordi min bundfarve sammen med Ladybug-kalenderen, det bliver denne her sådan en blå. Jeg tror, den bliver lidt mere tydelig, når den kommer på skærmen. Den er igen sådan lidt mere dæmpet i farven i virkeligheden, end I ser den på skærmen. Den er mere stærk på skærmen. Og der er det sådan, at den her knap, den passer bare. Kan jeg overhovedet komme til at vise det sammen? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Jeg ved ikke, hvor godt det passer, når den lige holdes sådan her. Og det er det her med skærm og farver, der ikke altid lige sådan fungerer helt så godt sammen. Men i virkeligheden, der er den her knap lige i skabet til det garn her. Så derfor så er det, jeg vil have knapper i min cardigan. Jeg vil gerne lukke min cardigan. Så jeg er ikke sikker på, at der er knapper i fra... Altså opskriften er, så vidt jeg husker, ikke med knapper, men jeg kommer til at lave en knapstolpe med knaphuller. Så, men hver ting til sin tid, det var egentlig knapperne, vi kom fra, fordi det var det, mit mål var på Fiberfolk, at jeg lige skulle se, om jeg kunne få suppleret med de her knapper, og det kunne jeg. Og det var jo helt herligt og skønt og dejligt. Og så går man jo en runde på Fiberfolk, eller det gjorde jeg, og så har jeg længe tænkt, at jeg gerne ville have en af de her søde markører fra Trinity. Og jeg så sidste gang, der var Fiberfolk, tror jeg nok det var, der havde hun de her hundtegn. Og sådan et har jeg bare tænkt i rigtig, rigtig lang tid, at jeg gerne ville have. Så det købte jeg. Og så kunne jeg simpelthen ikke stå for, at hun også havde sådan nogle små drager. Så sådan en kom der også lige med hjem. Og så havde jeg egentlig ikke tænkt, at jeg sådan skulle så meget mere. Men man kan jo ikke, altså... Jamen, jeg har ikke nogen undskyldning. Altså, jeg er bare et menneske, og jeg bliver fristet. Fra bordet, hvor vi sad, der kunne jeg sidde og kigge hen på Hesselstriks stand. Og de havde sådan lidt oppe en gine til at stå med den fineste bluse på. Og jeg sad og kiggede langt efter den. Og pludselig så kommer Charlotte og Liselotte, og så har de købt garn til den her trøje. Og så tænkte jeg, ja, jeg skal ikke have noget. Jeg er her bare. Men jeg var jo alligevel lidt nysgerrig. Jeg gik hen for at kigge, hvad farver har de, og er der noget, jeg kan lide. Og så faldt jeg for en farve, og så sagde jeg til, jeg fulgtes med Malene, og så siger jeg til Malene, jeg lægger den lige igen. Jeg skal lige tænke, hvis den er her, når jeg går en runde igen, så er det nok, fordi jeg skal have den. Hvis den er væk, så skal jeg ikke have den. For det var den farve, jeg ville have. Og jeg gik en runde, og da jeg kom tilbage, så var den der stadig. Og nu havde jeg jo sagt, at så var det, fordi jeg skulle have den. Så var jeg jo også nødt til at købe den. Jeg knækker. Men det var det her kit til Aluna. Se lige nogle farver. Ufarvet Legend, som er sur i alpaca silke. Og så en Silk Novel, tror jeg den hedder, eller Novella. Det er merino silke, den rosa. Og det jeg skal lave, den hedder Aluna. Det er af Anne Wensen. Og det er sådan, at i sommer, der var jeg over at besøge Ida, min strikkeveninde. Og Ida, hej. Vi nåede jo aldrig lige at få sagt ordentligt på gensyn til hinanden på Fiberfolk, men det var så dejligt at se dig. Jeg ved, du ser med, og jeg glæder mig til, at vi ses igen. Jeg skriver lige til dig på et tidspunkt, og ellers så kan det være, at jeg ringer. Men jeg var over at besøge Ida, og jeg var så heldig, da jeg skulle hjem, der havde Ida lagt nogle lækre af de her hæfter fra alt for damerne. Og i et af dem, der er der faktisk lige akkurat Aluna. Så det er den her, jeg skal lave. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde et billede, hvor der ikke er så meget tekst. Den er her i nogle andre farver, og så er den der også.
Jeg synes, den er så smuk. Så den skal på mine pinde på et eller andet tidspunkt. Jeg vil ikke sige, hvornår, fordi jeg kan nok ikke overholde det alligevel. Men det var lidt heldigt, at jeg jo havde opskriften. Så sparede jeg da trods alt pengene til den. Ja. Men det var et af mine køb, ud over de der maskemarkører og knapperne. Og så tænkte jeg jo, at så var det jo godt. Og så pludselig, så kommer jeg til at sidde og sludre lidt med Thea og Lola. Og de har været ved Cammy Joe og købt et rigtig, rigtig fint strømpesæt. Og så spørger de, om ikke jeg vil med over og kigge over ved Cammy Joe Knit, fordi der var der et mere af de der strømpesæt, og det kunne da godt være, at vi så skulle finde på at lave et eller andet fælles. Og det gjorde vi så. Og der var et mere i fuldstændig de samme farver, som Lola og Thea havde erhvervet. Det er Cammy Joes sokjak i de her farver. Den lille mini her minder rigtig meget om den her. Der er bare lidt mere blåt. En lille smule mere blåt i den lille, end der er i den store. Men ellers så minder de meget om hinanden. Og så sad vi jo og sludrede frem og tilbage om, hvad skal vi lave der? Og det vender jeg tilbage til. Jeg vil allerførst vise jer, hvad jeg ellers købte på Fiberfolk, sådan at vi ligesom kan lukke den ned. Men jeg købte den her ved Cammy Joe, og så købte jeg faktisk også et fed af hendes Alpaca Deluxe, som er babyalpaca 70%, 20% silke og 10% cashmere, i sådan en rigtig, rigtig lækker brun farve. Og det skal være til en hue. Cammy Joe, hun har lavet en hue, som hedder Giselle hat, eller Giselle hat. Det er denne her. Og den skal laves, ja, det er vist fint. Det er sådan, at den er lavet i 2 lag, så man laver et lag med bundfarven, bundgarn. Det er ikke bundgarn. Altså man har et lag i sådan, der skal være inderst, og så udenover, der skal der være en sådan et læsmønster i silkemohair. Og der tænker jeg nok, at jeg har et eller andet i min samling, som jeg kan sætte til den her. Men jeg har set den her hue strikket op hos en kanadisk podcaster, der hedder Selma Knits, eller Selmas Knit, eller jeg kan ikke huske det. Men hun er i hvert fald kanadier. Hun lavede den for nogle år siden, og jeg tænkte, ej, hvor er den bare fin, den hue. Og da så jeg opdagede, at den var fra Cammy Joe, så har jeg bare sådan haft i baghovedet, at på et tidspunkt, så ville jeg lave den, og nu lå lige nøjagtigt det her i en fed tilbage, og tænkte jeg, så er det nu, at jeg skal have det. Så det kom også med hjem. Og så var det faktisk sådan, på vej over til Cammy Joe, der gik vi forbi Vilde Spirer. Og jeg synes, de farver er så smukt med deres planter. Og derfor så havde de det her Avonlea scarf. Det havde de hængende. Måske kender nogen af jer det. Det har været fremme i noget tid. I hvert fald i et par år, tror jeg, det her scarf det har været fremme. Og der havde de så nogle fine kits. Lige nøjagtigt til det liggende. Og ja. Det var jeg sige med. Det var jeg også med. Og der var jeg så også lige, måtte lige have et net fra Vilde Spirer. Dem kan man jo ikke gå ned på. Så de har inde på Vilde Spirers Instagram, der har de faktisk vist nettet her, hvor der er en, der har broderet oven på de her blomster her. Det er rigtig, rigtig fint, og det var nok egentlig derfor, jeg købte det, fordi jeg tænkte, kan der godt være en gang, at jeg skulle finde på at brodere lidt oven på sådan nogle blomster. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve i hvert fald. Nu har jeg da materialet til det, så må vi se, om det nogensinde bliver. Foreløbig så er det stadigvæk strik, der har min første prioritet. Så det var det, der kom med hjem. Det var det, der kom med hjem. Men tilbage til
strømpesættet her, fordi det er sådan, at Lola og Thea og jeg, vi har talt sammen og er blevet enige om, at vi laver en samstrik. Vi går live på Instagram. Vi har jo lige testet i dag, om vi kunne få det til at virke. Det kan vi godt. Vi går live sammen den 8. februar, hvor vi har, skal vi kalde det cast on party. Der starter vi en samstrik, som vi kalder strik påskebuket med TLC. Det er påskebuket, det er en opskrift, Anne Brygger har lavet af sådan et lille minisjal, et lille skarf, lidt større end et skarf, men ikke helt så stort som et sjal. Det er det her. Det kan I vist godt se. Der skal bruges til Annes, der er der brugt 7 minier. Rigtig mange har mange af de her minier til at lægge. Så hvis du har minier til at lægge, så brug bare dem. Du behøver ikke at skal anskaffe dig et strømpesæt. Det har vi bare gjort. Og vores det bliver lavet af det. Men altså, man kan jo bruge hvad som helst svarende til strømpekvalitet. Og så strikker om man vil have et ensfarvet, eller om man vil få brugt nogle af sine minier, om man har nogle rester til at lægge. Det gør man bare fuldstændig, som man lyster. Men kravet er, at man skal nå at blive færdig, mens samstrikken pågår. Vi starter den 8. februar, og vi slutter den 2. april. 2. april, det skal være torsdag, og så havde vi tænkt, at den sjalet hedder påskebuket, så vi synes, det var oplagt, at man bliver færdig, og så kan man bruge sit sjal i påsken. Det var sådan lige det, vi tænkte. Så på min Instagram-profil, der ligger der et opslag vedrørende samstrikken. Hvis man har lyst til at være med, så skal man lave et startbillede efter den 8. i 2. Altså efter den 8. februar, der laver man et startbillede, enten hvor man er lige startet op, eller man viser hvilket garn man har lyst til at bruge, eller et eller andet, sådan at vi kan se, at man er med. Man bruger hashtagget strik påskebuket med TLC. Jeg skriver, hvordan I staver hashtagget. Og så inden den 2. april, der skal der ligge et slutbillede. Og så skriver man, når man er færdig. Først når man er færdig, så skriver man på det opslag, jeg har lavet. Der er nogle få, der allerede nu er kommet med nogle små kommentarer. Dem må jeg se, om jeg ligesom kan sortere ud, fordi det bliver der, vi trækker loddet. Og vi har været heldige at få doneret nogle forskellige præmier, og dem kommer vi til at vise jer, når vi går live den 8. februar. Lola er rigtig god til det her, og hun har flere ting liggende hjemme, og jeg tænker også, at jeg finder et eller andet i mine gemmer, måske et fedt garn, eller et eller andet. Jeg finder et eller andet, som jeg tænker også kan gå med i puljen, og så trækker vi. Vi håber selvfølgelig, at der er rigtig mange, der har lyst til at være med. Anne Brygger har også lovet at donere nogle opskrifter, så vi håber selvfølgelig, så mange som muligt har lyst til at være med. Så ja. Og så er det jo så som sagt på min profil, det der opslag ligger, I skal skrive jer på. Og vi tænker jo selvfølgelig, at det er god stil at følge alle 3 profiler. Så, men kig mere ind på Instagram i det opslag, der ligger på min profil. Det er fastgjort, så det ligger allerøverst, hvor der er et billede af det her fede sammen med opskriften. Så det skulle være til at finde. Så jeg håber, at I har lyst til at lege med. Eller det håber vi alle 3 selvfølgelig. Så. Men ja, så kan det gå, når man tager til Fiberfolk. Lige pludselig så er man, selvom man har sagt, at man ikke skal alt muligt, så skal man lige pludselig noget alligevel. Et lille sjal. Det kan jeg såmænd hurtigt få lavet, tænker jeg. Det er ikke det, der kommer til at stresse mig. Da jeg talte om mit strømpegarn fra A Lonely Sock Lady, der mener jeg, at jeg kom til at nævne, at jeg også havde valgt, hvilken opskrift jeg vil bruge den her gang. Og nu viser jeg ikke garnet igen, men jeg viser, hvilken opskrift jeg skal lave af garnet, og det er denne her. Det er fra Nancy Wheeler, Hexie Diamond Socks. Jeg ved ikke, hvordan de tager sig ud i stribet garn, men det må tiden vise.
Jeg forestiller mig, at jeg laver rib og hæl og tå i kontrasten, og så tænker jeg, at jeg prøver at se, hvordan det her fine diamantmønster, det tager sig ud i striber. Det er jeg lidt spændt på. Om ikke andet, så får jeg et par dejlige, fine sokker ud af det. Så. Ja. Jeg har jo tidligere nævnt, at jeg har det her samarbejde med Sigigarn, og derfor er det lige en lille bitte smule mere reklame, for jeg mødte Camilla til Fiberfolk, og det er altid hyggeligt at møde dig, Camilla. Du er jo en lille humørbombe, og det sætter jeg pris på, at vi har lært hinanden at kende. Camilla, hun var så sød at komme og forære mig en strikkepind. Det er sådan, at Langjærns har fået lavet nogle nye strikkepinde i samarbejde med Addi. Addi Mystic hedder de. Det er en metalpind, men har overflade som, altså sådan at det har sådan en særlig, altså de har fået lavet en særlig overflade. Den er sådan meget, den er glat, den er helt vildt glat, og føles sådan, kan man sige, man kan ikke sige blød om en strikkepind, vel, fordi en strikkepind er ikke blød, men smooth. Altså jeg ved simpelthen ikke, hvad dansk ord jeg skal bruge, men den er virkelig, virkelig, virkelig lækker. Jeg er meget spændt på at bruge den, og jeg tænker måske, at jeg kommer til at lave min Giselle-hue, fordi den er vist nok lavet på pind 4. Jeg er faktisk lidt forvirret over den der opskrift der, fordi der står, at strikkefastheden, den skal testes på en pind 4. Eller, nej, hvordan er det står? Det står faktisk lidt skørt. Der er sådan et allerøverst, der er der sådan ligesom sådan en boks, hvor der står, hvad man skal bruge. Der står størrelse, der står strikkefasthed, der står pinde, og der står garn og forbrug og sådan nogle ting. Og under pinde, der står der 3,5 mm. Når så at jeg vil starte op, så nede i opskriften, der står der med teknikken. Ej, det vil jeg så måske ikke lige sige, hvad for en teknik man skal bruge til at slå op med, men man skal bruge pind 4. Altså, øverst står der 3,5, men slå op på pind 4. Så tænker jeg, okay, kan jeg vide, hvad det så egentlig er for en af dem? Jeg kan selvfølgelig godt lave en strikkeprøve, og så lige finde ud af, hvad der passer bedst der. Men så tænker jeg, prøv lige at kigge ind på Ravelry, fordi jeg ved, at jeg har købt mønstret på Ravelry. Der står der så pind 3,75. Så bliver jeg lidt forvirret. Jeg prøver på en 4, og så ser vi, hvordan det kommer til at se ud. Så jeg vil jo gerne teste den her pind. Jeg vil rigtig gerne prøve den. Den har ikke de der drejeled, men den har en meget, meget fin, eller sådan meget glat overgang fra wire til pind. Der er ikke sådan, når man sådan mærker, man kan ikke sådan mærke nogen hak eller noget. Og den har virkelig, virkelig, virkelig en lækker spids. Den er sådan rigtig god. Jeg tænker, det er en god læsepind faktisk, fordi den har virkelig en fin spids. Og så er den jo flot i farven, ikke? Det er jo lige, det er lige min farve, ikke? Det er nu ikke derfor, men det var, ja. Camilla kom og spurgte, om jeg havde lyst til at prøve pinden og teste den, og selvfølgelig har jeg lyst til det. Ja, så vidt jeg har forstået, så er det nogen, de skal forhandle hos Sigigarn. Så måske kan du allerede få dem der. Kan det passe, jeg så, at Camilla åbnede en kasse? Gjorde du det, Camilla? Har du åbnet en kasse, hvor du viser, at de har fået dem hjem? Måske. Jeg skal i hvert fald prøve dem. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve dem. Så ja, det var Fiberfolk. Så det var som sagt rigtig, rigtig hyggeligt, og tusind tak til jer, der kom hen og sagde hej og hilste på mig. Inden jeg slutter helt af, så kan jeg jo, udover at jeg jo har valgt i år at have Lones sokkeklub, så var jeg kommet til at bestille Ladybugs også. Det er jo så bare for en måned ad gangen. Lones, der bestiller man jo enten
de måneder, man vil have, hvis man er heldig at nå at få dem, de der opdelte, hun har, og ellers så, jeg tror faktisk, den er udsolgt, så det behøver jeg egentlig ikke sige så meget om. Jeg har bestilt den fulde pakke, så jeg har fået 12 fede pakket ind separat, sådan at jeg kan åbne en pakke hver måned. Og jeg har ikke smugkigget, og det gør jeg heller ikke. Jeg har kun åbnet i januar. Da jeg bestilte Lones garn, der havde jeg glemt, at Ladybug, hun havde lagt hendes januar garnklub op, inden hun tog på ferie eller holdt fri i en periode. Man kunne få lidt rabat ved Ladybug, fordi hun tog, jeg ved ikke om det var hen over jul og nytår, eller et eller andet, hvor hun ligesom havde lukket forretning, eller lige efter nytår, eller sådan noget, hvor hun havde noget ferielukke. Og så gav hun lidt rabat, hvis man kunne vente med at få sendt sin bestilling, og det kan man jo, når man ikke lige skal haste med at have noget. Jeg bestilte som sagt den her, og den farve, den hedder Skotland, og hold nu Kaje, hvor den er flot. Altså den er jeg virkelig vild med, men jeg er jo, og det har jeg sagt så mange gange før, jeg er så stor fan af Ladybugs måde at farve garn på. Jeg synes, hun er vanvittigt dygtig. Men det er jo det skotske højland. Altså prøv lige at se nogle farver. Altså, jeg skal prøve, at jeg kan komme det. Den er simpelthen så flot. Jeg kan ikke huske, hvordan det moodboard det så ud, men jeg har helt sikkert kunne lide det, fordi det er vel derfor, man bestiller de her månedsklubber. Når man ikke ved, hvordan garnet ser ud på forhånd, så har man et moodboard at kigge på, hvor man kan vælge, om farverne det er nogen, man kan lide eller ej. Og de her, men jeg synes, den er så smuk. Den er vild med. Så den er en ny en til samlingen. Og den er der ingen plan for, lige nu i hvert fald. Det kan godt være, der bliver lige pludselig. Men foreløbig, så er det bare at tage grams på og kigge på. Hvad tænkte jeg så lige på? Så tænkte jeg lige på, jeg har sådan lyst til lige at give et shout-out til Tina Færk. For noget tid siden, der havde jeg en giveaway her på kanalen, hvor man kunne vinde en af de her fine krus af Tinas. Hun er begyndt at lave de her strikkekopper. Hun har en søn, der strikker, en voksen søn, og hun laver de søde strikkekrus eller strikkekopper. Den her, der står der strikkeglæde. Det er lidt forskelligt, hvad tekster der er der på, og hun har som noget nyt fået en hjemmeside. Og jeg linker til hendes hjemmeside nede i beskrivelsesboksen. Tina har jeg kendt i mange år. Hun og jeg har fået børn på samme tid, og vi har gået i sådan en mødergruppe. Egentlig var det hendes mand, jeg startede med at lære at kende, fordi han kom som eneste far i den her gruppe legestue, eller hvad det nu hed. Det var ikke en mødergruppe, det var sådan noget legestue, der var ude i det område, hvor vi boede dengang. Den ældste, han var helt lille, og han er 28 nu. Han bliver snart 29, hold nu op, som tiden går. Jamen, det kan jeg slet ikke forholde mig til. Men det behøver jeg heller ikke lige nu. Men Tina, hun er keramiker, og hun laver, som sagt, hun laver alle mulige ting. Hun laver også sådan nogle mindekrukker, eller mindevaser, eller hvad de hedder. Altså nogle, hvis for eksempel der er nogen i familien, der skal giftes, eller en rund fødselsdag, eller et eller andet, så kan man bestille sådan en vase, hvor man så kan få lavet nogle ting, der minder om den person eller de personer, der skal have den. Altså det kan være, for eksempel hvis man er vild med at campere, så laver hun en campingvogn derpå. Og, altså det er sådan, de bliver meget sådan, det er meget personligt. Når jeg nævner Tina lige nu, så er det fordi, at hun har lavet noget nyt. Hun har lavet de kæreste vækkerpenge. Og jeg sætter et billede ind af Tinas vækkerpenge. Hun har lavet et med strikkedamer. Amen, for pokker da. Den kom nok lige på min ønskeliste i hvert fald, fordi hvor er de bare for kære. Hun laver dem med alle mulige temaer. Hun har vist også nok lavet nogen med hækletema. Der er lidt til salg inde på hendes hjemmeside lige nu, og jeg tænker, hun laver dem løbende. Der er nogen fra kaffedrikkeren, og der var også nogen med nogle blomster på, tror jeg, og flere forskellige temaer, men den der, som jeg har sat billedet ind af med strikkedamerne, den er jeg vild med.
Og det kunne da også godt være, at der var noget, der kunne friste dig. Så ikke fordi, at jeg har ikke fået noget for at sige det. Jeg er bare selv meget, meget begejstret. Og fordi, at jeg kender Tina sådan lidt mere personligt eller privat, eller eller i hvert fald lidt mere end bare en anden tilfældig keramiker, så vil jeg gerne give et shout-out her til hende. Så smut ind og kig, om der er noget, der kunne friste dig inde ved Tina. Og hun har vist også faktisk, jeg ved ikke, om hun har startet op en giveaway, men hun har i hvert fald skrevet noget om, at hun planlægger en giveaway. Og har vist også spurgt lidt ud i luften, hvad man kunne tænke sig, der skulle gives væk, om man kunne tænke sig, at det skulle være en strikkekop, eller en af hendes damer, eller det kan man sådan gå ind. Hun har haft sådan en afstemning. Om den er slut, det ved jeg ikke, men kig hendes profil inde på, hun er på Instagram. Og så som sagt har hun også for nyligt fået en hjemmeside op at køre. Så jeg har kaffe i min dame strikkekop her. Tina Færk hedder hun, hvis ikke jeg fik det sagt. Det sidste, jeg har på programmet i dag, som jeg måske egentlig skulle have vist sidste gang, det jeg har givet mig selv en julegave. Og jeg fik den jo inden jul, så jeg kunne åbne den til jul. Men jeg har ikke vist jer den endnu, og det gør jeg nu, fordi jeg har for noget tid siden vist jer nogle minier, jeg har købt hos en engelsk-skotsk garnfarver, der hedder Gitti Helen. Gitti Yarns kalder hun sig. Helen, hun laver nogle, efter min mening, usædvanligt smukke farver. Hun er i hvert fald på højde med Ladybug. Har lidt anden farvestil, men er meget, meget, meget dygtig. Hun farver ofte sådan nogle eventyrfarver. Mine minier, jeg viste jer, det var Peter Kanin, dengang I så dem. Det ligger nogle afsnit tilbage, det måske et år eller mere, det kan jeg ikke lige huske. Men hun har også farvet. Lige nu, der er det Peter Plys. Det er ikke så godt, fordi det kunne jeg også godt være fristet af. Men det er jo lige det her med, når det er fra England, og man betaler 12 og sådan noget, hvis man er uheldig. Så det er i hvert fald en prioritering, hvis det er sådan, at man tænker, man vil det. Og det er ikke fordi, at jeg ikke vil støtte de danske garnfarver, det synes jeg absolut også, jeg gør. Men nogle gange, så er der bare nogen, der rammer noget i en, der taler til en, og så tænker jeg, at det er fair nok, at man støtter andre end de danske. Jeg tænker, det må man gøre, som man lyster, og som man har mulighed for, og som man selv synes, man gerne vil. Der er ikke nogen grund til at dømme nogen for noget. Jeg tænker, at vi voksne mennesker kan godt selv styre, hvad vi synes er mest rigtigt. Og det, der er rigtigt for mig, er jo ikke nødvendigvis rigtigt for dig, og det tænker jeg er helt fair. Jeg har simpelthen valgt at bestille en julegave til mig selv hos Gitti Yarns. Og det har jeg, fordi at den gave, det man kunne bestille, hun havde nogle advent og sådan noget, og så havde hun de her julegaver. Det var lige nøjagtigt Beatrix Potters verden, som Peter Kanin jo også er. Nu siger jeg nok Peter Kanin, men det er faktisk The World of Beatrix Potter. Og det er jo hende, der har lavet Peter Kanin. Der var skrædderen fra Gloucester, som også er en af Beatrix Potters små dyr. Og så kom den her fine julegave. Og der var det her. Det er The Tailor of Gloucester. Prøv lige at se nogle farver. Det er med en lille smule stelina i, så der er en lille smule glimmer. Men den passer perfekt til resten af min Beatrix Potter samling. Så den gav jeg mig selv i julegave. Så var der lidt goodies i. Der var noget hot chocolate. Det har jeg ikke drukket endnu, men det kan da godt være, at jeg skulle få det gjort. Det udløber først til april næste år, så jeg har god tid. Så var der en lille pin. Sådan en fin lille krans. Der var et par chokoladecookies. Jeg ved, hvornår de udløber.
De er heller ikke udløbende endnu. Det kan være, at vi skal have dem i eftermiddag til vores kaffe. Så var der et stykke sæbe, og det dufter simpelthen helt fantastisk. Og igen, vi har Peter Rabbit, så det er simpelthen Beatrix Potters univers, der er her på. Virkelig et lækkert stykke sæbe, og det dufter mistletoe kisses, hedder det. Det dufter helt fantastisk. Ej, prøv nu at se, der er Peter Kanin. Prøv lige at se, han er lige der. Det skal ligge imellem min garnsamling, tror jeg, fordi det dufter simpelthen helt fantastisk. Så var der sådan et lille ornament til at hænge op. Jeg tror, det er lavet, det er sådan noget træ, halløj, det her. Og det sidste, der var i pakken, var et lille broderi af skrædderen af Gloucester. Er det ikke fint? Så ja, det var min julegave til mig, fra mig. Bare fordi, uden dårlig samvittighed eller noget som helst, bare fordi. Så et smukt fed til min samling. Og med det, så tænker jeg, at jeg har været hele vejen rundt om det, jeg synes, der skulle puttes i strikkecaféen i dag. Jeg overvejer lidt, om jeg skal lave sådan et afsnit, hvor jeg finder alle mine igangværende projekter frem og går dem igennem og ser, om der er nogle af dem, der skal travles op, frogges, som det hedder, eller om jeg i virkeligheden gerne vil have dem lavet færdig. Hvis det er noget, du synes, det kunne være interessant, så må du da gerne lige smide en kommentar, og så kan jeg lige overveje, fordi hvis ikke I gider at se det, så synes jeg også, det er meget at bruge tid på, så vil jeg hellere bare lave en almindelig podcast. Men hvis I synes, det kunne være lidt sjovt, så tænker jeg, at måske at jeg vil fylde næste afsnit ud med det. Men inden vi når dertil, så vil jeg ønske dig en rigtig, rigtig dejlig dag. Tusind tak, fordi at du har siddet og brugt din tid sammen med mig. Jeg håber, at det har været inspirerende, og jeg håber, du har hygget dig. Og så tænker jeg bare, i den her crazy world, vi lever i øjeblikket, så har vi bare brug for noget, der får os til at tænke på noget positivt. Og for mig, der er det her med at strikke. Så pas godt på dig selv, og husk at slappe af, måske med noget strikketøj i hænderne. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.